Hej Jesper, det her er min opgave 12, som handler om handelsvirksomheden Jabo, som sælger cykelhjelme. Først og fremmest så skulle jeg i det her skema finde frem til de samlede omkostninger, kapacitetsomkostninger per enhed, de variable enhedsomkostninger og de samlede enhedsomkostninger per enhed. Så det første jeg vil gøre, det er at regne SO ud, som stod for de samlede omkostninger. Altså det består af de variable omkostninger og de kapacitetsomkostninger lagt sammen. Så derfor starter vi med at se lige med kapacitetsomkostningerne plus de variable omkostninger. 1,4 millioner. Og det skal vi egentlig bare have gjort hele vejen ned, så det får vi bare lige Excel til at gøre. Sådan, så har vi lagt kapacitetsomkostningerne sammen med de variable omkostningerne. Og derefter så skal jeg regne KE ud, som står for kapacitetsomkostninger per enhed. Og måden vi gør det på, det er ved at sige kapacitetsomkostninger divideret med afsætning. Og afsætning, det er jo selvfølgelig antal solgte styk af en bestemt vare. Så det gør vi er lige med kapacitetsomkostninger divideret med afsætning. Ja, og den siger så divisionen fejl, fordi at man dividerer med 0, så der skal vi bare 0, og så gør vi lige det samme hernede. Er lige med 1,4 millioner divideret med afsætning. Ja, og så får vi det rigtige tal. Og så får vi Excel til at regne ud. Sådan der, så har vi regnet kapacitetsomkostninger per enhed ud. Og så skal vi regne V ud, som står for variable omkostninger per enhed. Og måden vi gør det på, det er ved at sige variable omkostninger, og så divideret med afsætning. Og det vil selvfølgelig sige, at det er fejl igen. Så lige med, ja, så skriver vi også bare 0, og vi gør det samme igen her. Så vi skriver her, gør det samme igen, er lige med, og så tager vi de variable omkostninger, og dividerer med afsætning. Sådan, får Excel til at regne det ud. Yes. Og nu skal vi til det sidste i det her skema, regne de samlede omkostninger per enhed ud, og det består af variable enhedsomkostninger og kapacitetsomkostninger lagt sammen. Så det skal vi lige have gjort her. Det var det vi gjorde tidligere. Så nu skal vi have gjort sådan her. Samlede omkostninger lige med samlede omkostninger divideret med afsætning. Og ikke sådan der. Det giver 270. Ja, og så får vi Excel til at regne det hele ud. Sådan der. Nogle af dem det er nogle kommatal, men det er lige meget. Og så kan vi simpelthen se de samlede omkostninger per enhed. Og vi kan se kapacitetsomkostninger per enhed, de variable enhedsomkostninger. Og ja, vi kan se alle de forskellige omkostninger og afsætningen herude til venstre. Og så skulle jeg svare på, hvordan de variable omkostninger har udviklet sig. Det vil sige dem her, de variable omkostninger, starter på 0, og så stiger den til 1,3 millioner, og så til 2.550.000, 3,8 millioner, 550.000, og det bliver ved med at stige. Så det vil sige, det er progressivt, fordi den stiger hele tiden. Hvis det var proportionalt, så havde den steget med det samme tal, så havde der stået 1,3 millioner hele vejen ned for eksempel. Og hvis det var degressivt, så var den faldet. Men i det her tilfælde er det altså progressivt. Fordi at omkostningen stiger, jo flere varer vi sælger. Og så skulle jeg finde ud af, hvor høj salgsprisen minimum skal være, hvis de skulle tjene penge på det. Så hvis vi tager udgangspunkt i, at her de sælger 10.000 cykelhjelme, og her ser vi så, at den samlede omkostning per enhed er 270, så det vil sige, at hvis de skal tjene på at sælge 10.000 cykelhjelme, så skal den altså minimum sælges til 270 eller 271 kroner, så tjene 1 kroner. Men den skal sælges for over 270 kroner, før de kan tjene på det. Og hvis vi så går herned og siger, at de sælger 100.000 cykelhjelme, så skal den altså sælges for over 127 kroner, før de tjener på en cykelhjelm. Og det var egentlig hvad jeg havde i opgave 2512. Tak fordi du så med. Vi ses.